Grib dagen. Gribdagen for mig er den underløbende. Det er nu. I mere end et helt årti efterhånden har jeg haft det her citat, Steve Jobs citat, stående på toppen af min Facebook-side. Lad være med at leve i sådan en illusion om, at du har noget at miste. Du er allerede nøgen, sagde Steve Jobs. Der er ingen grund til, at du ikke skulle følge dit hjerte. Det er lige her nu. Og det er sådan et lykkepunkt for mig. Det er sådan et lykkepunkt for mig. Det er lidt sjovt, her hvor vi sidder lige nu, at på det nærmeste, så er vi i Victoria, eller også så er vi i New South Wales. Fordi vi sidder faktisk kun 50 meter fra grænsen til Victoria, som jo er Murray River, den længste flod i Australien. Og vi sidder på New South Wales, staten New South Wales side af floden. Og lige nu så sidder vi, Mik og jeg, og kigger i det, der er typisk australsk. Eukalyptusskov, og for inden at vi kørte herop for at være på den her vikingetogt nummer 2, version 2, med i alt 8 danske herrer, så havde jeg håbet lidt på, at jeg skulle gå ud og lede efter nogle skorpioner. Så mens jeg sidder her og spejder ud over det hele, så kan jeg simpelthen ikke lade være med at tænke på, det kan være, der er nogle skorpioner derovre, for der er i hvert fald 6 forskellige skorpiontyper her. Anyways, jeg sidder med dig her på en træstamme, Mik. Yes, og vi er jo lige kommet tilbage fra Danmark begge to, så der er en masse at fortælle der, og vi skal jo også gøre lidt reklame for, at du har været i lydstudiet, kan man sige, og har lavet et flot rejsepostkort fra Danmark, som er sådan en opsummering af dine oplevelser, men mere end det, synes jeg også, det er jo en udsendelse, hvor du ligesom er på en form for udforskning i forhold til hele det her spørgsmål om, hvordan man kan blive bedre til eller god til at gribe dagen. Hvis man gerne vil tættere på naturen, så er der ikke noget bedre end at bo i et telt eller i et blikskur, som jeg gør. For så kan man høre naturen i al sin styrke og næsten overvældende magt, når det tordner. Wow! Sikke en dyb, stor lyd. Og hvis du hører nogen, der knurrer i baggrunden, så er det fordi, vi har også naturen inden for dørene. Nemlig i form af en hund. Velkommen til en gribdagen, hvor vi træder ind i naturens verden. Der er et eller andet, det der med den der hygge, der sker, når vi sidder her. Jeg tror 100% det er sådan her, at alle os mennesker, altså alle over en kamp, har det rigtig hyggeligt, har en god følelse af at sidde i læ for de vejrmæssige ting, der er derude. Jeg har det her smart ur, og da jeg satte mig ned, Mik, der stod min puls på 78. Jeg er nede ved 62 nu. Så meget betyder det for mig, at jeg har den her baggrundslyd, som er meget beroligende. Altså regnen. Og der tænker jeg, Christian, jeg kunne godt tænke mig at lige beskrive en oplevelse, jeg havde i går, hvor det også regnede. Jeg havde sat en god ven i stævne foran en café, vi har
i Geelong, som er sådan et gammelt sted. Der er meget få steder i Australien, hvor man har beholdt historien. Men det her sted, det er sådan en gammel fabrik og en mølle og nogle forskellige ting, hvor det hele det oser af historie. Og natur, fordi så ud af alle sprækkerne, der går der planter og træer, der hænger ned over bordene og på caféen der og så videre. Der er det, man på dansk vil kalde en rigtig dejlig stemning. Og der sidder vi så, og det er lørdag eftermiddag, og vi sidder og snakker og nyder stemningen, og så begynder det at dryppe. Først en lille smule, og vi sidder under bladene, under et træ, og i starten så gør det ikke så meget, vi kigger ud på regnen. Men så tager det ved, og så begynder det rigtigt at regne. Og der sker der noget i os begge to. Jeg tror for første gang i mit liv, hvor jeg ikke flygtede væk og sagde, det regner, vi må indenfor. Men hvor jeg virkelig nød det, nu er det jo forår her i Australien, og der er noget særligt ved forårs regn. Blandt andet det, at det jo er vindstille. Så regnen er ikke så truende. Men det blev ved, og jeg kunne se på mine bukser, og jeg begynder at blive lidt våd her. Og det er der, hvor så er alle advarselslamper op, fordi hvis jeg bliver kølet ned og sådan noget, så bliver jeg jo forkølet næste dag, så ved jeg, så løber næsen og alt muligt. Men her, sådan i lyset af historien, menneskeheden og de store tanker og så videre, vi sidder der og bliver lidt inspireret og har fået lidt rødvin og så videre. Lige pludselig, så var regnen en ven. Og det gjorde ikke noget, vi blev lidt våde. Jeg har altid tænkt på, hvordan det må være at være et naturfolk, som jo ikke har regnfrakker, og som bor i nogle hytter, hvor det sikkert også drypper ind, når det virkelig regner. Ikke? At forlige sig mere, eller blive mere ven med sine omgivelser, med naturen. Og især noget så stort som regn. Det er lidt større, end at være ven med sin edderkop ude på badeværelset. Altså, så for mig var det faktisk en grænseoverskridende oplevelse af at træde et skridt videre ind i en verden, hvor vi er mere i balance og mere i en form for samhørighed med den natur, som omgiver os, inklusiv regn. Jeg siger tillykke, Nick, at du har fået den der følelse, at den er med dig, den regn. Mens du fortæller mig om det, eller faktisk vil jeg sige, da du begynder at fortælle om det, så gør det jo fordi, at vi kan høre den her regn på dit bliktag. Og regnen, som falder for mig, har altid været utrolig dejlig. Jeg har faktisk i smartphones alder en app, hvor der er regnlyde, og der er tordenvejr og alt muligt andet, som hjælper mig med at falde i søvn. Jeg kommer simpelthen i sådan en fantastisk stemning. Jeg kan dufte den der våde jord. Det bliver bare en følelse, jeg får inde i kroppen, der er meget varm. Og jeg higer efter den nogle gange. Den er så dejlig, den der stille regn. Og her taler jeg om den regn, som er der lige nu. Nemlig en regn, der falder uden vind og så videre. Det er fantastisk, at det virker så meget på os, fordi det er jo ikke noget, vi er herre over. Den der regn. Og regnen, ja, hvad er det? Det er H2. Det er totalt livsvand uden lige. Fordi det der gør, at vi har liv på jorden. Så det er jo fantastisk. Men det her, det er jo sådan nogle eftertanker, jeg gør nu. Men hele mit liv, altså jeg har fortalt dig, og lytterne mange gange, tror jeg efterhånden, at da jeg var dreng, så gik jeg rundt og legede. Jeg var opdagelsesrejsende over i de jyske natur. Og der var mange gange, hvor det regnede, og jeg sad inde under de her bøgetræer, og havde lavet små huler, og legede, at jeg var opdagelsesrejsende, og jeg var helt alene ude i verden, i den her fantastiske, farlige, eksotiske natur. Og den her regn, den var, altså den lyd og den duft, der kommer af den jord, som altså den danske muld for eksempel, den er jo speciel. Så jeg skal så til bare høre det her, overfra i de blikskur lige nu, hvor vi sidder og optager, og så kan jeg dufte, og så kan jeg få en følelse af det, så det er fantastisk. Jeg tror, vi følger op på det også, fordi det er jo en lyd. Det her, det mærker vi ikke regnen. Det er en lyd. Og jeg har jo været meget interesseret i lyde, og jeg er meget interesseret i lyde. Og inden jeg kom hen til dig i dag, så skulle jeg lige hen og have en kop kaffe, for jeg skulle køre den her cirka en times tid ned til dig, hvor vi skal optage. Og jeg går ud på parkeringspladsen i Bacchus Marsh. Klokken er omkring 8:15 her til morgen. Og så hører jeg solsorten lige udenfor.
Og det er en anden lyd, som giver mig og hensætter mig fuldstændig i en barndomsglæde. Der, hvor jeg hiver de bedste følelser frem fra min barndom, så er det lyde, og det er naturlyde. Det er fantastisk, hvad det giver mig. Og lige på den her parkeringsplads, der blev jeg meget inspireret af Solsorten, som jeg har været flere gange, fordi det hensætter mig direkte, ligesom et komponeret stykke musik, som kan give dig en følelse og en memory, en hukommelsesting fra en eller anden tid, og som hiver fat i den følelse i det minut, du hører det. Det er fantastisk, det kan give det. Præcis på samme måde har jeg det, Christian. Når jeg hører en solsort, så sender det bare tilbage til barndom. Ja, altså for eksempel de teenageår, hvor vi havde en ugle boende. Det var en ugle, som var syg i starten, og som vi reddede og fodrede. Og sådan en ugle, den skal jo have nogle gange frisk kød. Så vi gik rundt med vores haglgevær faktisk og skød små fugle. Fordi så gav vi dem som mad til uglen. Og i den der jagtsituation, der var det utrolig nærværende med fugle lydende. Vi havde jo virkelig alle antenner ude, fordi vi ville jo altså skyde de der fugle, ikke? Men samtidig, så på en eller anden måde, så brændte de der sangtoner sig ind på mig, så jeg aldrig glemmer det. Altså, fordi vi lyttede ligesom på naturen på en ny måde. Så sådan har vi jo ting fra barndommen, som så vi tager med os i livet. Og jeg ved ikke hvorfor, men altså på den måde har jeg det med solsorten. Det er også, solsorten er jo et tegn på forår i Danmark. Der har været stille hele vinteren, og så begynder man at høre solsorten der i april måned, ikke? Netop i den stille støvregn. Ej, det er jo magisk. Når jeg lytter til solsortens sang, så lytter jeg faktisk i virkeligheden til naturens egen velkomsthilsen, som minder mig om, at vi er en del af et fællesskab, som strækker sig langt ud over mig som menneske. Et fællesskab, hvor selv en lille fugl har meget stor betydning. For solsorten, det er jo en nøglespiller i naturens fællesskab. Den holder balancen i haver og skove ved at spise insekter, larver og snegle, som jo ellers vil gå hen og skade planterne. Den spreder frø fra bær og frugter, så nye planter kan vokse frem og skabe nye levesteder for andre arter. Og når den søger efter regnorme i jorden, så sætter den gang i den øverste jordstruktur og styrker alt det der mikroskopiske liv, som ligger lige under overfladen. Dens reder fungerer som små oaser af beskyttelse for andre smådyr, og samtidig indgår den som en naturlig del af fødekæden og sikrer, at også rovfugle og andre rovdyr kan trives. Og så mens alt det her sker, så ikke nok med det, så fylder den luften med sin fantastiske flotte sang. Den synger ikke kun for sig selv, men for fællesskabet. Den kommunikerer årstidernes skiften, territoriernes grænser og livets vedvarende rytme. Solsorten minder mig om, at naturen er et stort og et fint maskelsfællesskab, hvor alt hænger sammen. At vi, os mennesker, er vævet ind i det samme økologiske netværk. At vi trives, når fællesskabet trives. Og at når vi værner om naturen, ja, så værner vi også om os selv og hinanden. Det er jo fantastisk, at den her musik fra solsorten giver sådan en følelse for både dig og mig, som vender helt tilbage fra det danske. Og ja, det er jo lidt pussenøjeligt, at vi har solsorten herude i vores baghave i Australien, hvor den jo sådan set ikke hører til. Men der siger jeg bare tak. Det er en af de ting, jeg siger tak for, de her engelske folk, der kom hertil i 1788 og fremad. De savnede den her lyd, og de tog den med her. Så den er jeg glad for. Jeg tænker også en lille ting, når nu vi siger Danmark. Fordi for ikke så længe siden, der var vi i Danmark, både du og jeg. Og jeg var der jo 2 uger før dig i Danmark, og jeg sendte dig en besked på WhatsApp. Den fandt jeg frem her. Jeg tror lige, vi læste den op for dig. Det, du skal forestille dig, det er, at jeg er lige ankommet hos Moster Bente, hvor vi skulle være den første nat. Så der er jetlag på. Jeg vågner altid klokken lort, om jeg så må sige. Så klokken er 4:35, og så skriver jeg det her til dig. Første morgen vågner jeg klokken 4:35,
Solsorten holder morgensamling udenfor. Lyset har været tændt en time, uden nogen har bedt om det. Christel og jeg ligger i Moster Bentes soveværelse og bliver stille ramt af dansk sommer. Den der særlige version med dug, fuglesang og en snert af rugbrød i horisonten. Overraskende nok, så glæder jeg mig til det hele. Til de 4 uger med smør, småsnak og sol. Måske. Det er dansk på den helt store, stille måde. Jeg er lidt rørt. Og du sender mig tilbage. Skønt at høre. Danmark fra sin bedste side. Og det er det jo også. Det er jo Danmark fra sin bedste side, det jeg beskriver der. Og så ventede der så de her 4 uger med alle mulige slags oplevelser. Kridtdagen i Danmark. Morten han kørte mig så op til deres sommerhus, mens de er i Danmark, hvor at jeg skulle møde Christine, hans kæreste, og Mathilde, deres datter, som jeg så fandt ud af, var blevet smittet af faren og morens kærlighed og passion for naturen. Fordi da vi kom til sommerhuset, så stod Mathilde klar med sit lille terrarie og en masse små tusser. Og det var ikke farvetusser. Fordi så kan det være, at jeg kan høre, hvad den her tusse siger lige om lidt. Ikke? Men hvor siger du, den skal være hen, den der? Den skal være dernede, så den kan hygge sig lidt, fordi den var forbavset, når den kom derud. Ja. Fordi den var bange for, at den var kommet ud, hvor der var dybt vand. Har I set? Den er bange igen, fordi nu tror den, at den er kommet ud i det dybt vand. Her, lille tusse. Det var ikke bare dybt vand. Nej. Der var ikke noget dybt vand i. Tusen har det helt fint dernede. Det tror jeg også. Hvor kan den bedst lide at være? Den kan bedst lide at være dernede. Nej, du må ikke komme derop. Det er farligt for små tusser. Tænk, hvis du faldt ned. Tænk, hvis den lille tusse faldt ned. Ja, hvad vil det så ske? Så knække den bagbenene. Ja, og så kan den jo ikke hoppe. Den kan i hvert fald ikke hoppe så godt. Men den er stadig levende. Ja, det er rigtigt. Vi har opfundet nogle tusser ude i ben, ikke? Hej det. Hvor den mangler den ene fod. Det er det, der hedder fodtusser. Tror du, at du kan se, hvordan tusserne gør det? Altså, hvad tænker du på? At hvordan tusserne siger deres ly. Ja, altså det er rigtigt, hvis man... du har jo hørt om aftenen, så kan man høre frøerne også kvække, ikke? Ja. Ja. Og det er jo rigtigt, hvad du lige så der, fordi det er sådan en, der optager lyde. Så det er fuldstændig rigtigt. Så kan man se, hvis den siger... Men den siger ikke noget lige nu, fordi den er lige ved at slappe af. Ja. Den skal lige gøre den noget. Ja, den gør noget. Den gør noget. Tusen gør noget. Ja, hvad gør Den den? hopper i. Men jeg tror faktisk, vi kan røre lidt ved den, og så kvækker den måske lidt, og så kan vi høre, hvordan den lyder. Tror du det? Ja. Den kvækker. Ja, jeg kunne godt høre det. Mathilde, hun smiler, se en tulse der. Hun viser den stolt, så alle kan være. Christine er nysgerrig, går hånd i hånd med mor og med far i naturens bånd. Smittende passion fra generation til generation. Årsagen til, at jeg var i Danmark, var hovedsageligt startet op med, at jeg skulle holde et foredrag omkring min rejser til Australia Tours, som jo så udvidede sig til, at jeg skulle holde et foredrag, der hed Fik du set det, du ville? Og som handler rigtig meget om, hvordan jeg gerne vil dele en oplevelse om, at vi mennesker kan se ud i fremtiden. Vi kan forestille os så mange ting ud i fremtiden, og som jeg har brugt som værktøj i forhold til at få mig selv i gang med alle mulige ting. I Kridtdagen-regi. Jeg var nervøs over nogle forskellige ting i min Danmarks tur. Og nervøsiteten handlede om at skulle møde nogle spøgelser. Usagte spøgelser.
Og jeg kommer til Danmark, og jeg har mit stint, som jeg kalder det, på cirka en måned, med forskellige slags oplevelser. Og jeg har nogle fantastisk gode oplevelser, blandt andet, hvor jeg har en base hos min mor, og får rigtig gode snakke med hende. Og så har jeg også nogle, hvor det rystede mig lidt. Og så har jeg alle de her foredragsting, og alle de her mennesker, jeg møder, og så meget hurtigt går det op for mig, at den her telefon, jeg sidder med i hånden, det bliver en lille hjælper. Og så sidder jeg og optager en samtale, eller noget natur, eller hvad det nu ellers er. Fordi det på en eller anden måde, så fik det grounded mig i nogle tanker om, at der er noget mere i det her, uden jeg vidste noget om det. Det er først der, på det tidspunkt, Mik, hvor jeg skal holde foredrag i Ry, og hvor du kommer forbi og henter mig, og vi skal til Risskov, og hører om din historie, om din barndom, og ser din barndomsby og dit barndomssted, at jeg gik det op i mit hoved, og det her, det skal handle om barndommen. Der var så mange ting i mine oplevelser undervejs, som handler om det her. Og så tænkte jeg også, men det er jo også det, som jeg kommer til at sige det, i lige præcis Grib Dagen Plus, det er, at det Forsorgsmuseum, som ligger på Fyn, hvor jeg opdager helt op in my face, der er simpelthen så mange børn, der vokser op uden tryghed og kærlighed. Og at det dermed bliver utrolig svært at kunne gribe dagen som voksen. Men jeg vil gerne lave et håb. Og det er derfor, at relationer kom ind i mit billede også. Fordi det der med, at vi som voksen kan skabe relationer med mennesker, der kan smitte en med positiv energi, gør, at man selv kan give tilbage, og af den vej forstærker det lysten og viljen og muligheden for at kunne gribe dagen. En af de ting, som jeg synes, du får beskrevet meget flot, Christian, det er, at det kan jo være let nok at sige til folk, men du skal gribe dagen, du skal leve i nuet, du skal være til stede, du skal ud og opleve, du skal, som du altid siger... Der ligger altid en oplevelse gemt i det uforventelige. I det uforventede, altså at man skal være modig jo i virkeligheden til nogle gange at bare kaste sig ud i noget, som man ikke havde regnet med. Eller noget, hvor der sker, helt bevidst kommer til at ske ting, man ikke har regnet med. Ikke? Jo. At det kræver, at man har en eller anden form for basis, at der er et fundament at gøre de her ting på. Og det er jo altså et stof til eftertanke. Jeg synes, vi lever i et land, Australien. Vi fortæller jo mange gode historier og positive historier om blandt andet naturen i Australien. Men jeg synes også, hvis man kigger på de mennesker, der bor i Australien, og her tænker jeg på de indfødte, både dem, der har boet her i 10.000 vis af år, og dem, der er kommet inden for de sidste 200 år. Der tror jeg, der er i hvert fald mit indtryk, og nu kan det godt være, at jeg siger noget, der lyder sådan lidt fordomsfuldt, men jeg mener det faktisk, at jeg har også set tal, der ligesom underbygger det, jeg siger nu. Og det er, at der er rigtig mange australiere, der er vokset op med svigt i deres familie, med aggressioner, med en form for opdragelse, som har været hård. Og det præger jo altså det australske samfund. Det er ikke noget, man lige lægger mærke til, hvis man kommer her som turist. Men når man bor her og kommer tæt på nogle mennesker, så har jeg i hvert fald lært, at der er mange, der kan fortælle nogle ikke så kønne historier om deres barndom. Og så er det jo en anden snak, det der med, vi skal gribe dagen, ikke? Ja, absolut. Jeg har en lille tanke omkring det der, du siger, fordi som jo du rigtig nok siger er fordomsfuldt. Men det er jo dog en oplevelse, du har jo. Og jeg tror, netop fordi at jeg har været, kunne se snorke for mig, som var din beskrivelse af den der ugle i rede. Og jeg kunne virkelig fornemme, hold da op, du havde et helt andet indgang til livet, end jeg havde. Og dermed har du jo også et andet sammenligningsgrundlag, end jeg har. Så du vil jo nok kunne se det, som du beskriver, at det var da utroligt, at de har det så svært, de her Australier og så videre. Fordi du kommer fra der, hvor du kommer fra, som jo ikke var ramt af det. Men jeg kommer derfra, hvor jeg kommer. Mm. Og der var mange, der er ramt af det. Så på den måde, så tror jeg, at jeg ikke ser det her som noget australsk er sådan og sådan. Jeg har bare, altså forstår du den sammenligning? Fordi det er jo, hvor man kommer fra, hvor man siger, gud, er det virkelig sådan, ikke? Det, der gør så ondt inde i mig, det er bare, at hold da kæft, når man bliver født og kommer til verden, så skal du dele med være heldig, at du render ud i det rigtige land. Ikke nok med det, i det rigtige
social-økonomiske samfundslag. Du skal komme ud til nogen, der griber dig, som har styrken til at kunne give dig en tryghed. Prøv at tænke på at blive født midt i Delhi. Eller der, hvor du fortalte i går omkring lejrbålet her, hvor vi er på tur. Nemlig omkring din studentsrejse, da du var 18 år, og du skulle på toilettet på de her planker, der var der 1 meter midler nede under. Altså, du kan godt høre, der er jo helt vildt så mange forskellige vilkår, vi kommer ind til verden i. Så det er ikke alle, der har muligheden for at kunne gribe dagen bare ved at lytte og sige, du skal bare gøre det, og så gå og samle et affald her og der, og så ellers lave et eller andet, du er passioneret omkring. Der er andre ting, der er på spil. Måske skal jeg først have noget at spise, men måske skal jeg også have noget kærlighed. Den fucking kærlighed er vigtig. Som jo, jeg efterhånden i min egen grænsninger i det ene og det andet, finder ud af, ja, oxytocin, menneskekroppens belønningssystemer, er jo ikke bare tanker. Nej, det er kemi inde i kroppen. Hver gang der sker et eller andet, og du siger, der fik jeg kærlighed, så bliver det bare sat i værk inde i hormonfabrikken, så gør, at du får en glædefølelse. Og det er jo alle mulige, hvad de hedder, oxytocin, dopamin og alle de her forskellige ting, som er hack på livet. Men, og det er derfor, at jeg runder af og laver en sløjfe, relationer. Det er fucking relationer, der er vigtige. Relationen til dig selv til at starte med, men relationer med andre mennesker, som kan give dig styrke til. Altså det er jo belønningssystem igen, der er et hormonfabrik, der skal i gang, ikke? Og jeg synes, det er fantastisk. Livet starter altid med håb. Håbet om, at det lille hjerte, det begynder at banke. Håbet om, at fosteret hænger fast i hele graviditeten. Og håbet om, at der står nogen derude og klar til at byde velkommen til verden og kan give fundamentet for resten af livet. Jeg tror, det er vigtigt at have de positive briller på her i livet. At vi ikke bruger vores energi på brok over politikere, på at give skylden til fremmede eller små irritationer over serveringstider og trafik. Alt det der, det stjæler jo bare kræfter, som jo kan bruges på at skabe noget godt sammen. På min Danmarksrejse denne sommer, så valgte jeg selv bevidst de relationer, som jeg vil bruge min tid på. Mennesker, som jeg ved giver energi, og som også selv vælger at leve med en positiv tilgang. Og så var der den her gang også flere af mine kunder fra CSA Naturs, som inviterede mig hjem i deres hjem i Danmark. Jeg oplevede noget fantastisk noget, nemlig at mange af dem havde skabt en hverdag, hvor de bevidst omgav sig med mennesker, som der ville noget godt, og hvor de selv bidrog til deres nærsamfund gennem frivilligt arbejde. Det inspirerede mig, for når vi som voksne vælger at bygge vores relationer på glæde, fællesskab og positive værdier, så giver vi ikke bare os selv, men også andre mod til at gribe dagen. Nye relationer, gamle venner med. Livet bliver rigere af den kærlighed. I fællesskabets varme, jeg mærker min stil. Vi griber dagen sammen og går derhen vi vil. Grib dagen. Kærlighed, det vi får givet. Relationer binder vejen frem, vi går. Fra barndommens rødder til alt det vi opnår. Grib dagen i naturen.
Jeg er jo bare et menneske, som bliver mødt af alle mulige ting i min tilværelse. Og mange af tingene kan være dårlige, og så bliver jeg dårligt tilpas. Jeg bliver deprimeret, jeg bliver ked af det og alt muligt. Men der er en redningsplanke for mig altid. Det er, at jeg kan altid hive fat i naturen. Jeg kan simpelthen få styr på mine følelser ved at være i naturen. Jeg kan ikke fortælle det på anden måde, når jeg er i elementerne. Måske skal jeg give et eksempel, som er måske ret voldsomt, men i kraft af, at jeg jo ofte er i naturen, fordi jeg har det her firma, og har mine kunder med derude i naturen, og gerne vil smitte dem med naturen, så er jeg også derude i alle elementerne. Og det kan altså absolut være, at der er kæmpe storm, som der var på et tidspunkt for ikke så lang tid siden. Altså jeg sover jo sådan et lille bitte telt, mens mine kunder de sover i den her campertrailer med tag og det ene og det andet. Jeg sover i det her lille telt. Og så var der en advarsel på min telefon fra noget, der hedder Vic Emergency, en app, der beskriver og fortæller alle slags advarsler, lige fra flooding og jordskælv og bushfire, ja, og storme. Og i det her tilfælde, så var der en orkanstyrkestorm i det område, hvor jeg var med mine kunder. Og jeg ligger på den her luftmadras og kigger op i mit telts loft, som er cirka 60 cm fra min næse. Det er ikke, fordi jeg har en meget lang næse, men advarslen sagde 100 km i timen gust winds, kastevinden. Og det skal jeg den underløbende love for, der kom. Mit telt, det knækkede, og jeg lå i hele den nat. Jeg fik ikke sove overhovedet. Og der var over 2.000 lynnedslag. Så det var et stort lysshow. Og ved du, hvad jeg gjorde, Mik? Jeg gik ud af teltet. Og jeg stod sådan her med... Jeg løftede mine arme. Så kom og tag mig! Sådan sagde jeg, og det kan de ikke høre inde i campertraileren. Fordi der var så meget støj af lynnedslag og torden og regn og rusk og vind og det ene og det andet. Så kunne jeg bare stå der. Kom og tag mig. Og det var helt vildt den følelse, jeg havde omkring det der. Jeg vidste ikke, der var 2.000 lynnedslag. Det så jeg jo på appen dagen efter. Lige i det område, i The Grampians, var der så meget knald på. Man skulle tro, at jeg så om morgenen, for det klarede op jo. Det er det vejret gør altid. Det klarer altid op på et eller andet tidspunkt. Og den der modsathed, som er naturlig, hvor jeg kiggede rundt på mit telt, der var fuldstændig krøllet sammen. Og jeg skulle jo i virkeligheden have været mega træt, men jeg var frisk. Og kunden stod op og havde ikke rigtig lagt mærke til noget. Det var det ruskede der noget i den der campertrailer, og det kunne jeg også godt se, for den havde faktisk bukket nogle af de der stolper, som holder taget op. Og jeg sagde til kunden, ved du hvad, vi spiser lidt morgenmad hurtigt, fordi vi skal lige igennem. Jeg kunne forestille mig, at der ligger mange væltede træer rundt omkring. Og jeg havde ret. Vi kommer ud, og hvad er det, jeg siger, Mik? Der ligger altid en oplevelse gemt i det uforventelige, og det var jo, ja, uforventeligt, at vi lige skulle opleve det her. Og så kører vi så rundt ude i naturen. Fra den ene side af vejen, det er nede ved The Otways, som er en nationalpark, der ligger ned i det sydlige Victoria, altså ud til havet. Og der ligger bare træer, der er væltet ud over vejen, det ene eller andet, så vi kører slalomløb igennem det her. Altså meget stille og roligt. Men en fed oplevelse. Forstået på den måde, at det var alt, hvad jeg havde i min dagligdags tanke om problemer, om det ene og det andet. Det var sådan her, så var det væk, du. Fordi jeg var i naturen, og det var det eneste. Jeg var simpelthen draget ind i minuttet, i sekundet, i nuet. Så der var ikke plads til alle de andre latterlige ting, som jeg går og spekulerer over. Er det ikke vildt? Og det er det, naturen gør for mig. Naturen kan altid, og det er en skide lyd, som en solsort, der siger noget. Regn på et bliktag på blade. En vind, der skubber. Blade, der rasler i trætoppene, og forkyllinger. Frøer, der kvækker. Fugle, der pipper. Duften af nyfalden regn. Duften af nyslået græs. Duften af jord.
Det er så livsgivende. Det er lige foran vores næsetip. Det her gratis, det er fuldstændig gratis redskab, værktøj, der kan gå ind i os og hjælpe os i vores følelser. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Jeg synes, og jeg bliver helt varm om hjertet, Christian, fordi jeg har været på en anden rejse de sidste par måneder, som også handler om naturen, ikke så på så dramatisk måde, som du fortæller, men som handler om, at jeg har været meget optaget af, at der er mange mennesker, der snakker om naturen i alle mulige sammenhænge. Jeg tror måske næsten som en slags modreaktion til alt det, der sker politisk rundt omkring i verden. Med krige og med stærke mænd, der fører sig frem og alt det der. Så er der samtidig en anden bevægelse, der handler om at stille sig, du nævnte det der med livet, det livsbekræftende, at stille sig til tjeneste for livet. Livet forstået som naturen. Fordi meget af det, du taler om med hensyn til lydene, det kommer jo fra den levende del af naturen. Og det der med at gå ind i den form for, ikke bare det kampen med at beskytte det, men at værdsætte og være på lige fod med de andre levende væsener på planeten Jorden. Det oplever jeg næsten som sådan en helt global bevægelse i øjeblikket, at der er rigtig mange mennesker, der hopper med på den bølge, så at sige. Ham der, du introducerede mig for du har jo den der Sustainable Hours, og du har også Force of Life, hedder den, som jeg i hvert fald kan tease for, at folk skal lytte på. Hvad nu hedder Josef Gelfer. Ja, Josef Gelfer, som havde det her udsagn, som jeg rigtig godt kan lide, der hedder Service to Life. Historically unprecedented change. That is what is required. And the phrase I like to use is, in service to life on Earth. If you're not in service to life on Earth, you don't deserve to be in business. Det er super godt sagt, faktisk. For det er netop service to life, at vi skal betragte os selv som værende i. At jeg, Christian Nikolajsen, har et udgangspunkt at være et service to life. Og service to life, ja, det er den underliggende ud fra mit perspektiv. Det starter jo i mig selv og mine nærmeste omgivelser, og hele den der natur, som vi lige har talt om, og alle de væsener, der er. En anden ting, jeg synes, er, at du har lavet et fantastisk godt program med Barbara Lepani, som jo i øvrigt er det, man kalder fra babyboomer-generationen. Som du jo også er med i, Mik, fordi der er noget med, det er op til, 1965. Hvis man er født efter 2. verdenskrig, og så op til 65, så er man babyboomer. Og så derefter, så rører man over i de helt yngre, som er generation X, som er mig. Nej, det er vist ikke rigtigt, men generationen lige efter, ikke? Det, jeg synes, der var interessant med hende i det hele taget, det er jo, at hun havde den her tanke om, at i stedet for at gå ud og som pensionist, som jo hun så er nu, i stedet for at gå ud og bruge sin tid på meget individualitet, som er gå og spille golf og hygge sig med en lille cocktail her og der, og ellers flyve rundt omkring i verden, ja, så har hun en tanke om, der handler om at deltage i det lokalsamfund, du er i, og viderebringe sin viden nedad til de andre generationer. Og det synes jeg var meget tiltalende. New roots are spreading, and I find these new roots all over the place. So I think the eldership revolution, it's the job of we elders, the baby boomers, to help the young people grow these new roots, these new plants in the soil. So how about we reimagine the whole meaning and purpose of retirement? Put new seeds in the soil of the retirement world and give up this stupid quest of endless overseas journeys on ocean cruises to faraway places and start to make a life in this world, in this country where we live, for the coming generations. Leave life-affirming legacies. Should be our mission. Samtidig med, du deler med det her, så delte du med også hende der, den anden, Monika, en biolog, som startede med at arbejde med fisk,
dyr og alt muligt, men så lige pludselig, da hun skulle i sin videnskabelige måde skulle lave empiri og sådan noget, opdagede, at så skulle hun dræbe nogle af det her, og det kunne hun slet ikke holde ud, og så skiftede hun vognbane, og så begyndte hun at arbejde med planter, og hele den der lange fortælling om, hvor fantastisk det er, at planter, de faktisk kommunikerer med hinanden, og de har hukommelse, altså med mose, den plante, du lige rører, og så lukker den bladene sammen, og den havde hun så lavet sådan et forsøg med, og så den lærte simpelthen, den havde hukommelse, så hun havde gjort det over flere tid, så vidste den, at når det var hende, der gjorde sådan og sådan, og så var der ingen grund til, at den skulle bruge al sin energi på at lukke, fordi der skete jo ikke noget. Er det ikke fantastisk? Så de 2 personer, som du har bragt ud i æteren via din podcast, som jeg kun kan anbefale, at folk de lytter på, og det kommer til at stå i podcastnoterne, har jo bevæget mig, fordi de kredser om det samme. Det kredser om det her med service to life. Ja, det skal jeg da lige love for. At med lidt omtanke omkring, med Christians lille snak om, hold op, vi kan være ude i naturen, og det kan give os så meget følelser på en dag, hvor det hele er noget lort, så kan det gribe os, og vi kan være i nuet, men udover det, så har vi en masse viden fra Monica, der fortæller omkring, at alt derude kommunikerer sgu, også planter, de kommunikerer med hinanden. Og så med Barbara, der lige fortæller om, at ja, alle vores forskellige generationer, som eksisterer på den her jordklode, vi kan bidrage med noget, og især den ældre generation, som hun selv er et part af. Og også, at der er en masse visdom i det, man kalder de indfødte folkeslag, the indigenous. Og det perspektiv, den ændring i perspektiv, er jo ligesom mig, der sidder på caféen, hvor det begynder at regne, og hvor jeg normalt ville flygte ind i tørvejr, men hvor jeg for første gang får en oplevelse af, at regnen er ikke min fjende. Jeg kan godt sidde her, og det er okay, jeg bliver lidt våd. Det er faktisk okay, der drypper vand i mit hår. Jeg lader det ske, og jeg har næsten følelsen af, at jamen, regnen den kærtegner mig. Det lyder skørt, men at det er en positiv regn, der falder, som gør noget godt ved mig. Ja, så jeg er slet ikke i tvivl om, at det der, du er i det der moment, den gør noget godt ved dig. Så det der er imellem den følelse, at du kan mærke, det er dejligt, det er, at du laver en egen fortælling. Det er det, der kommer ovenpå, efter du føler, det var sgu godt. Jeg tror simpelthen, det er sådan her, at man selv kan tage en beslutning om at sige, vent nu lige lidt. Hold on a second. Jeg er her, men jeg er bare en brik ud af det hele. Og det, der kommer ud af det, når du stiller den præmis for din tilværelse på den her jordklode, så sker der det efterfølgende, så er der kun et andet sætning, der hedder, jamen så er alle de andre også en brik af det hele. Og alle de andre, det er jo alt det levende væsener og planter og det ene og det andet. De er en del af økosystemet. Og bare ved at tage den beslutning, så vil du automatisk føle, så er det jo godt det her. Men jeg tror bare, at alle mennesker 100% har været sådan, uanset om man er cityslikker eller hvad fanden man er, så når du bliver taget i hånden og går ud i skoven, og så lige går og kigger lidt derude, så har det en god følelse. Og så kommer manuskriptet, hvor jeg lige sige bagefter, ens egen, der siger, det er fordi det er sådan og sådan. Der er jo mange, der siger, men det var fordi, der var jeg sammen med min kæreste derude. Det er jo så en egen fortælling. Men det starter et sted med, at man føler et eller andet. Det er dejligt det her. Og jeg tror bare, at naturen gør, at du føler, at det er dejligt. Så kan du selv smide på alle mulige historier på, hvorfor det er sådan. Jeg inviterer bare til en tanke, der handler om, at den der natur, det er helt fantastisk, hvordan den kan grounde dig og få dig i nuet, fordi den giver dig en følelse. Og hvis du bare siger til dig selv, den følelse vil jeg gerne finde og gøre noget ved, så får du den sgu. Og hvis man kaster sig ud i livet og ser naturen som livet, så er det også med til at give en følelse af, at livet er godt. Og at du er med til at gøre planeten Jorden til et sted, hvor det er godt at leve. Ja. Jeg må da prøve at høre. Altså, jeg var jo på camping med nogle venner. Ikke i Australia-regi, men bare på camping. Og så tager jeg ud i noget wetlands, der ligger i nærheden. Fordi jeg havde sådan en tanke om, jeg skal ud og se, om jeg kan se en isfugl. Altså de små blå isfugle, som der også findes her i Australien. Bare nogle helt andre typer. Anyways. Jeg går så med ham, min ven der, som også godt kan lide naturen, men han har et andet syn på det. Han har det med, du skal lige passe på, at jeg ikke får våde tæer. Så for eksempel, når jeg går med mine støvler i sådan noget wetlands,
jamen så lige pludselig, så har du foden, så den kommer ned under, der kommer lige noget vand på, i det skridt, du lige tager der, indtil du tager et næste skridt, og kommer op på tør igen. Det kunne jeg mærke og se på ham, at det var et skridt, der var svært for ham at tage. Så bliver jeg våd, og så stoppede den, og så undgik han at gå derhen, hvor jeg gik hen, hvor jeg faktisk så en isfugl, hvor jeg faktisk fik en belønning om at være til stede i det. Så der i den øvelse, der handler om, nemlig ligesom du også havde en øvelse at sidde i Geelong et eller andet sted, og regnen den røg lige ned på dig, jamen så lad den dog være med det, fordi det giver dig noget andet. Altså når du overskrider din egen nervøsitet for ting og sager ude i naturen, så er der den der belønning, som jo er et følelse, du får. Er en følelse, som du får. Og jeg tror, at den følelse, som man får, er forskellig for hver menneske i forhold til forklaring af, hvorfor de får det. Men jeg tror, at når du gør det, at du bevæger dig på en sti, der ikke er asfalteret, og du kan mærke græsset, måske det har regnet, og så bliver du våde tæer. Så i stedet for at have en tanke op i hovedet, nu er jeg våde tæer, og nu må jeg stoppe, og så hænge fast i den tanke, og så må jeg hjem, og så, nu er det dejligt, nu kan jeg sidde indenfor her, og så kan jeg tænde for min Netflix, og så kan jeg drikke noget, det ene og det andet, og så kan jeg hygge mig ved at se nogle andre, der oplever naturen, uden at få våde tæer, ikke? Der er det bare, det er så meget mere belønning, at du selv stikker fødderne ned i det der våde. Seriøst. Og jeg er godt klar over det, altså, jeg har jo simpelthen folk med på tur, som har den her forskrækkelse over alle de mulige ting i naturen. Og jeg inviterer dem til den her tanke, at jeg gør det lidt små, at det med at våde tæer, det kan faktisk være meget godt. Og se nu, og det gør jeg faktisk ved, at jeg peger på alt muligt og fortæller historier, så de glemmer at have en egen tanke om alle de ting, nu er jeg våde tæer-agtigt. Og det hele i min situation i forhold til, hvad Barbara snakker om, jeg er ikke gået på pension endnu, men jeg er eddermame med en mission om, at det er sådan, altså de her mennesker, det er jo nogen, der er gået på pension, de fleste af dem, jeg har med på tur, at de går så hjem til Danmark. Så er min mission, at de går hjem og missionerer over at have den her glæde sammen med naturen, i fællesskabet, i naturen. Grib dagen plus min Danmarksrejse er jo allerede ude, og jeg har allerede fået en masse reaktioner på den. Og en del af de reaktioner, jeg har fået, handler om, Christian, det der musik der, er det der AI? Ja, det er det. Det må jeg nok sige. Kan det virkelig det? Ja, sådan noget. Det er den ene reaktion. Og så er der den anden reaktion. Ja, jeg skal ikke komme her med alt det der AI-pis der. Fordi så laver man det jo ikke selv og alt muligt andet. Og der har jeg simpelthen behov for at fortælle lidt mere omkring, hvad jeg synes omkring det. Fordi hvis jeg ikke havde AI, så havde jeg ikke haft mulighed for at have den her fantastiske rejse med at sidde og finde på musik, som det er AI, der laver det, men jeg starter jo med at have en tanke om, hvordan det her musik skal bruges. Så det er en kreativ proces, jeg er igennem. Den kreative proces handler om, her har jeg noget, en kontekst, den skal være i, og med noget content, noget indhold, jeg gerne vil have. Indholdet, det er prosa, det er lyrik, det skriver jeg selv. Det propper jeg ind i min AI-maskine, og så fortæller jeg, hvilken stemning jeg vil have, hvilken slags musikting og sager, jeg vil gerne vil have. Og ud af det, så kommer man med nogle forslag. De her forslag sidder jeg jo så og roder frem og tilbage i, og propper det ind i mit eget lydredigeringsprogram, og lige trykker det endnu mere. Den proces op i mit hoved, der sker, og alt det praktiske, der er i det, oplever jeg, at jeg ikke kunne uden AI. Og jeg synes ikke, der er noget forkert i, at jeg har det her stykke værktøj. Om jeg så sidder med en snydeting, nemlig en kasse med en lang enden ud af en trækasse med 6 strenge, det er jo snyd, det er jo ikke rigtig lyde. Jo, det er lyde, og så kan man lave alt muligt, og så er der en kreativ proces i det. Ja, og eller værre end det, Christian, fordi der har jo i mange, mange år eksisteret trommemaskiner. Ja, og det var jo også meget, meget kontroversielt, da de først kom på banen. Men der var ikke nogen, der gør over, at du bruger en trommemaskine. Nej, eller sampling. Altså, da jeg var ung, og var helt op at køre på hiphop,
og Electric Boogie, og jeg skal give dig, og jeg dansede inde på Strøget, og det var en fantastisk tid for mig. Men al den musik, der var omkring det var jo kan du huske scratching? Altså man havde pladerne, og så kunne vi trække og lave, altså være kreativ med lyden bagfra, og kunne lave rytmer ud af det. Der var sampling, der kom ind. Man kunne sample fra andres musik, og lave det på en anden måde. Det ser vi gang på gang. Der er lavet musik før i tiden, det er lavet 5 eller 6 covernumre siden, bare et nyere lyd og så videre. Så det er jo en ongoing ting i forhold til det. Så for mig, jeg tror bare, jeg vil præcisere det, at for mig er AI et stykke værktøj, jeg har i min kreative proces til at udtrykke mig et eller andet. Og det med at udtrykke sig, det er jo præcis det, som musik altid har været så god til. Altså at udtrykke følelser. At der kommer noget andet ud, end hvis man stod og læste op fra en bog, for eksempel. Og for mig, så må jeg også sige, at jeg synes, det er lidt synd, at folk ikke kan se, at musik har altid haft det der mål for os mennesker, at det forbinder os. Hvad var det? Det var... Hvad er der? Det kan godt være en fugl, der fløj ind, og så faldt ned. Ja. Ja. Nå, anyways. Der er en pointe, der går tabt, og det er, at musik har altid, i al den tid, vi har lavet musik, altså helt tilbage fra stenalderen, der har det handlet om, at musik udtrykker følelser, og at musik bringer mennesker sammen. Altså, at det er noget, der forbinder os. Muligheden for at skabe forbindelser, det er jo det, der er musikkens styrke. Det bliver jo ikke ændret af, at det er AI-musik. Så for mig at se, så sker der samtidig det, at fordi vi kan spejle os op imod den musik, som AI laver, så bliver det pludselig mere interessant, at vi mennesker faktisk ikke er så perfekte, som AI er. Og lige pludselig, så bliver den uperfekte musik også mere interessant. Og for mig at sidde og bruge tiden, for det er jo tid, jeg bruger på at lave det her, så giver det mig en masse glæde. Og en måde at udtrykke mig på. Der er nogle ord, som jeg ikke bare kan få ud af min mund, men så skal proppes ind via sang. Og samtidig er det jo netop en demokratisering endnu en gang, hvor vi ser, at computerne gør os individer, som enkeltpersoner, gør computerne os i stand til at udføre noget, som vi ikke kunne før. Vi behøver lige pludselig ikke at have en masse penge, og et studie, og 4 andre mennesker, der skal involveres for at lave et stykke musik. Der er jo altid det der med, at man kan sætte sig ned og have en mening om alt muligt. Det er selvfølgelig klart, at man kan have en mening om alt muligt. Jeg skal kun lide dem, der synger rigtig godt. Og der er nogen, der siger, nej, jeg skal ikke bruge nogen, der synger rigtig godt. De skal udtrykke en følelse. Bob Dylan synger jo helvede for eksempel, men giver en fantastisk følelse. Og så fremdeles, altså der er jo masser af de der, som vi kan blive uenige om alle sammen, fordi det er jo en smagssag, det her. Men i bund og grund, synes jeg, om du så siger AI, om du siger sampling, scratching, og hvad det hedder, når man sætter igennem en voice coder, og hold da op, alle de ting, man gør i dag. Tænk, vi kan godt sætte os ned og sige, hov, det er jo ikke en violin, det er jo en synthesizer, og så videre, og så videre. Præcis. Og der er måske lige en krølle på den hale, som er, at AI, fordi at AI skaber et spejl i virkeligheden, hvor AI jo næsten altid lyder perfekt, så bliver vi mennesker nødt til at komme med vores uperfekthed og lægge det ind. Der er noget organisk i AI også. Der er også helt klart den anden, at jeg sidder som en person, der synes, at det her, det er med en robot. Jamen fint. Men der er noget organisk i, at jeg, Christian, er på en situation lige nu, hvor jeg synes, at jeg har noget organisk kørende, for det handler om mine kreative tanker, det handler om mine tekster, det handler om min bestemmelse af, hvad andre folk skal lytte, og hvad det kommer frem til. At det så er, at jeg har værktøjer, der hjælper med, at jeg ikke selv skal sidde og spille alle instrumenterne, det er jo fantastisk, og så kan man jo også vente om og sige, så kan du ikke spille. Jamen det er også rigtigt, det kan jeg ikke. Men det er og i hvert fald, Christian, kan man sige, at den musik var aldrig kommet til verden, hvis ikke at der havde været de værktøjer. Lige præcis, spot on, for det er lige præcis det, fordi alternativet vil være, at Christian havde siddet og tænkt alt det her, men han kan ikke gøre det. Bøv. Og så havde jeg, hvad havde jeg skulle så lave? Jamen så kan det godt være, at så havde jeg gået til badminton, eller hvad fanden ved jeg? Who knows? Eller jeg måske havde doomscrollet min telefon en time eller 2 ekstra, hvor jeg bare har set alt muligt andet lort. Nu bruger jeg det bare på noget konkret, og det kan jeg godt lide. Og med det sagt, så synes jeg lige, at vi smider et AI-nummer på. Det skider jeg på. Okay? I hear you, Mother Earth, not in words, but in
the silence beneath the trees. A heartbeat in the soil, a whisper carried by wind. The soil breathes, the trees remember, tending the earth as she has tended us. We came from you, and to you we will return. Every breath we take is a gift. Every drop of rain is kindness of planet Earth. Return again to the land of fertility. A finding willy-nilly, really, of what is important in life. Return again to what we once knew. It's how we listen, it's how we care. Kridtdagen i cigarkassen. Gentlemen, I am most delighted to inform you that the esteemed Mann cigars are now at your disposal. Should you care to indulge, it would be our very great pleasure to offer them to you with the compliments of the house. No, thank you. Not for me today. Very well. Nej tak. Jeg har faktisk røget en gang for mange, mange år siden, men det er sådan noget nytårsaften noget, men nej tak til mig. Nej. Det bliver et nej tak. Kender du det, Christian? Den klassiske situation, og i virkeligheden den måde, som mange parforhold jo bryder ned på, det er, at hun står og råber og skriger, og manden han står og lukker sig inde, som en snegl, der kryber ind i sit sneglehus, siger ingenting, går rundt og surmuler, og så sker der ikke noget, og så på et tidspunkt, så så ryger på det parforhold. Ja. Jeg ser det igen og igen. Iblandt mine venner, jeg har også selv oplevet det på egen krop, kan man sige. Ikke? Det, der er en, der har fortalt mig, det er, at det er jo ikke konflikterne, faktisk, der ødelægger et parforhold. Det er, når vi forsøger at undgå dem. Altså, når manden går ind i sig selv, og ikke vil faktisk jo forstå, hvad det er, der foregår. Og med det mener jeg, at jeg har fået forklaret, at det, der sker hos kvinden, når hun står der og råber, og ser ud som om hun vil skændes, så i virkeligheden det signal, hun sender, det er, at hun vil føle sig hørt, at hun vil blive forstået, måske beroliget, at hendes følelser også betyder noget. Og den der validering af, at hendes følelser betyder noget, at det er det, hun råber efter. Og det giver jo et andet perspektiv, så hvis man har den forståelse, at hun i virkeligheden, hun ikke bare føler sig overset, men hun føler sig utryg. Og den der utryghed, det er så det, der gør, at hun står der og råber. Men mænd, eller nu kan jeg tale for mig selv, mig som mand, jeg kan ikke klare, når hun står der og råber, vel? Altså, så går jeg bare væk. Hvad handler det om? Jamen, det handler vel måske om det der med, at man ikke forstår, hvad konflikten handler om. Altså, jeg synes, hun er fuldstændig åndssvag, og hvorfor skal hun stå og råbe op om lige den der lille småting, ikke? Mm. Og jeg ser ikke, at det, hun i virkeligheden signalerer, det er, hun føler sig utryg, hun føler sig ikke hørt, hun føler ikke, at jeg forstår hendes følelser. Eller gør et mindste forsøg på at forstå hendes følelser. Mm. Men det tror jeg, du har ret i. Altså, jeg kender godt det der, du siger der. Det gør jeg sgu. Altså, jeg er også til tider ham der, der forsvinder for den snak. Lad mig være. Jeg tror, der er mange mænd, der gør den der ting. Altså, nu taler man om knudemænd og sådan noget, ikke? Altså, jo, men jeg har det altså sådan her. Jeg tror altså ikke, at vi bare kan sige, det er... Jo, vi kan konstatere, at procentvis at det er meget sandsynligt, at det vil være sådan, at det er manden, der flygter der,
og sådan noget. Men jeg tror ikke sådan biologisk set, at det hænger sådan sammen. Måske kan man gå ind og, altså nu gætter jeg jo bare, at vi har jo de her forskellige hormoner i kroppen. Mænd har temmelig mange flere testosteroner, og der ligger jo alle mulige undersøgelser på, videnskabelige undersøgelser på, hvad testosteron indtaget gør. Og både i den ende, der handler om, hvorfor det findes, altså hvad det kan bringe dig frem til at være aggressiv, ikke? Som kan være nyttig, altså i forhold til at beskytte og sådan nogle ting i et andet slags samfund, end det vi lever i dag, ikke? Så måske er der noget i, at nu prøver jeg bare at analysere lidt selv på tanken. Jeg er i en situation, min kone siger noget, og det er jo absolut rigtigt, det du siger, det hun vil jo gerne høres. Og så skulle jeg jo så, hvis alt kommer til alt, stoppe mine følelser for det, der bliver sagt, og afvente til hun er færdig, og kunne lægge følelsen på hylden. Men jeg tror i mit tilfælde, hvis jeg lige tager den der og skiller det ud, hvad sker der så? Så når jeg rammer en følelse, så får jeg en vis form for afmagt. Jeg bliver styret af den følelse, og der bliver lukket for min høresans, som jeg jo kan tænke på, at den skulle jeg bruge nu. Men der ligger en følelse. Og den der følelse er måske den, der er afmagten, og afmagten gør, at man trækker sig, fordi man ved jo godt, jeg ved godt, at det bliver ikke plausibelt, det der kommer ud af min mund, for det er mere baseret på den følelse og afmagt, der er. Og så forsvinder jeg, fordi det kan jeg ikke håndtere. Så kan jeg så granske i mig selv, og det er så det, jeg tænker, at der skal gøres rigtig meget. Så kan jeg bagefter sidde i mit rum, og så tænke over, så hvad handler det om? Og der tror jeg, det er vigtigt, at man starter med at sige, først og fremmest så handler det om mig. Der var en afmagt der. Hvad fanden handler det om, Christian? Okay, det er fordi hun sagde det og det. Okay, hvad var det? Og så hvad mener du i det hele taget? Så det der spand, der er til at kunne tage imod og komme med en resonering over for den anden i kommunikationen på et saglig måde, uden den aggression, der jo eventuelt kunne være, kunne jo være fantastisk, hvis det kunne lade sig gøre. Men øjensynligt så kan det ikke, altså for mange gange. Altså, det er jo... Jeg synes, der er et kerneord, og det er det der med at lytte. Altså, fordi hvis du kan komme tilbage til og så sige, jeg vil gerne lytte, og jeg vil gerne forstå, hvordan kan du få mig til at forstå, også selvom det er svært, hvordan kan du få mig til at forstå, hvad det er, du føler? Jeg synes, det er en skidegod recept på det der. Lytte, jeg vil gerne høre, jeg vil gerne kunne forstå. Okay. Der ved jeg da, for eksempel, du selv har fortalt over for mig, at der er mange gange, hvor du havner i en situation, du kan ikke forstå. Fordi du hænger fast i en anden følelse. Og det er jo fandme sådan og sådan og sådan. Og det er så at komme videre ned til at faktisk have en konkret tanke om, at nu vil jeg altså oprindeligt gerne forstå. Det er det spand, der er det svære. Fordi der er jo ego i starten, der hedder, hvad fanden er det for noget? Og den taler meget højere. Og jeg kan godt genkende det i nogle situationer for mig selv, det der. Og det er jo faktisk irriterende. Hvis vi ser bort fra, at det her, det handler om en han og en hun, men det handler om en relation, så tror jeg, at vi hver individ vil kunne komme meget længere. Så kommer vi ikke til at hænge fast i, at det er en han og en hun ting. Så kommer vi til at hænge fast i, at det er en måde, jeg selv reagerer over i en hvilken som helst situation, at jeg flygter lidt fra konflikten. For det gør jeg også. Jeg kan godt sige, at jeg gør bare sådan og sådan. Nej, der er sgu også mange gange, hvor jeg også bare gør præcis det samme, som jo i bund og grund handler om, altså, at jeg er bange for at miste relationen, og at jeg ikke lige er på toppen over, hvad det egentlig taget er, jeg selv mener i situationen. Så det er i virkeligheden det er ikke konflikten, der ødelægger parforholdet, når det kommer til stykket. Det er tværtimod forsøget på at undgå konflikten, der ender med at ødelægge det. Ja, fordi det bygger jo oven på hinanden. Jeg kan give et lille kort eksempel. Jeg var 18, min kone var 15. Vi startede vores forhold. Vi var ikke færdige mennesker endnu. I den alder, så er man jo overhovedet slet ikke færdig. Og så bevæger vi os jo i lige linje frem sammen. Men vi har individuelle liv, hvor vi gav hinanden rum til at blive et menneske. Men samtidig også have en fælles path som forhold, som et par. Og der skal man give hinanden plads til, at her farer vi frem i
i tiden, og så pludselig så varierer hun, så pludselig så går hun over den ene side med en holdning her, og pludselig går jeg over en anden holdning der, fordi det er jo sådan, som vi er som mennesker. Vi bliver jo formet af det, vi er i hver eneste dag med andre mennesker osv., andre relationer. Og det, der ligger i det, det er i hvert fald en tyrkertanke, jeg har på det, det er, at jo mere vi samles og snakker, altså jo oftere, jo højere frekvens, at vi snakker om, hvor vi er, hvor ser vi os selv, hvor ser vi os sammen, jo tættere er vi på hinanden, og jo mindre risiko er der for, at vi kommer væk fra hinanden. Og det er nemlig det, der er problemet. Hvis man så har den her konfliktsky helt fra starten, og man har etableret det i relationen, så den konfliktskyhed gør jo, at man får lov til at køre derud af i hver sin tangent, fordi man fortæller ikke den anden part af relationen, om hvor man så er. Og pludselig en dag, der kan gå 4 år, 5 år, hvor man har brugt, altså i de 4-5 år, der man jo hele tiden gerne vil være sammen, og så finder vi ud af, at måske bliver vi rigtig glade, hvis vi køber et nyt hus, eller vi køber en bil, eller vi skal have et barn, eller et eller andet den stil, og så er vi enige om det, men får aldrig snakket om alle de andre ting. Og de bliver klistret på hinanden, de der konfliktskyheder. Og til sidst, efter 5-10 år, så er der stor forskel på hinanden, at konflikten er jo meget stor, når man går i gang med den. Og så kommer det faktisk til at ende det meget ofte som en skilsmisse. Så jeg tænker bare, det er fuldstændig spot on, hvad du siger. Det er, at det ikke er konflikten i sig selv, det er det, vi undgår konflikterne, som ødelægger forhold. Alle slags relationer. Og hvis man skal gøre en indsats som mand, for at forstå altså relationen der mand-kvinde, så handler det også om at stå fast, altså som et kærligt anker, som gerne vil lytte. Og på den måde, at hun ikke føler sig utryg. At vise det. Men det er svært. Det er mega svært. Altså, alle relationer er mega svært. Men jeg ved jo lige så godt, altså jeg har været sammen med min kone i rigtig, rigtig mange år. Og jeg er også blevet spurgt mange gange, hvad er hemmeligheden mellem det og det? Altså, hvordan kan det lade sig gøre, at I ikke blev skilt? Så længe. Ja, det er præcis. Ikke? Det er jo ikke helt normalt længere. Og min egen grænsning er på det handler om netop det, du griber fat i. At ikke være konfliktsky. Og det kan man kan ikke, jeg har i hvert fald svært ved at bare sige, det skal du så ikke være. Men jeg kommer ind i en situation, hvor jeg bliver bange for at tabe relationer, og dermed så er jeg konfliktsky. Men hvis man laver en fælles beslutning om i relationen, at vi samles omkring og siger, nu sætter vi os ned, lad os bare sige, at det gør man hver anden måned, og så siger vi så, hvad foregår der i dit liv? Nu har jeg arbejdet med NLP, for eksempel, og i NLP, der snakker man ikke om en terapeutisk, der handler om at kigge i baghistorikken, men hvad kunne vi godt tænke os fremadrettet? Og jeg tror, det er løsningen. Jeg tror, det er løsningen, at hvis man sætter sig ned og finder en snak i en hvilken som helst relation om, hvad kunne vi godt tænke os? Så taler man positivt om noget, og så er man allerede et stykke længere end den konfliktsky, man har. Jeg har jo masser af mandevenner, også ud over dem, der kommer her i cigarkassen. og jeg tror, jeg er en person, der inviterer til, at mine mandevenner får mere kontakt til deres følelser. Fordi jeg viser dem, at jeg har følelser. Jeg fortæller om følelser. Jeg græder sgu også over for dem. Fordi det er jo, ligesom vi snakker om natur, i øvrigt, så vil jeg gerne tilbage til naturen om ikke så lang tid, så det bliver en kort session i dag. Så tror jeg sgu på, at ligesom at jeg har en overbevisning om, at naturen giver alle mennesker, uanset hvilket køn man har, en belønning for at være i det. Lige så meget overbevisning har jeg også om, at alle mennesker, uanset køn, har lyst til at få kærlighed og være i relationer. Derfor vil det være sådan, at hvis jeg smitter folk med enten natur, eller med, at jeg er et følemenneske, og af den vej, det kan man komme langt med. Og er det en solsort, der siger noget der? Jeg tror.